Altså en målscorer skal jo have flere strenge at spille på. Vi kender den lille, mobile, hurtige, gode afslutter. Vi kender også den store, stærke, der er god i luften. Men noget jeg altid har lagt mærke til, at nogle af de bedste angribere i verden, at lige i undtagelse af Maradona, Messi, så er det, at det at have evnen til at sparke nærmest lige godt med begge ben, det giver en uforudsigelighed, som kun de allerbedste angribere har.